Er der nogen, der har taget solcreme på, så er det bare ærgerligt. Vi får rygvind, når vi når Vordingborg. Den rigtige Sjælland rundt, det er jo mere en flok, der gerne bare vil ud og cykle en lang tur, end det er et decideret løb. Det går ud på, at vi kører den rigtige Sjælland rundt, som det så også lyder. Og det vil sige, at vi kører hele vejen rundt om Sjælland, hvor vi kører nærmest langs kysten hele vejen. Vi skal ikke køre i vandkanten. Vi skal køre, de fleste i dag har jo GPS'er på deres cykel. Det vil sige, at de har et eller andet Garmin eller Brighton eller et eller andet, som der kan lægge sin rute ned på. Og når man så har lagt den rute ned, så kan man køre efter den. Jeg tror, det faktisk er det første løb i Danmark, som prøver det her af med at køre efter en GPS i cykelløb. Det er jo et eller andet at gøre med, at man hele tiden skal prøve grænser. Og har man så først kørt 300 km, jamen, så skal man måske lige prøve at se, om man kan køre 350, og har man kørt 400, skal man måske prøve at køre 450, ikke? Og det er jo sådan noget, ikke? Og så er det er jo præstationen i sig selv at kunne køre den her lange tur. Den er hård. Udover vi har modvinden her til morgen, herfra altså til Vordingborg, så har vi 2400 højdemeter i alt. Og det svarer jo til et godt højt bjerg nede i Alperne et eller andet sted. Og med en 300 km etape, så er etaper i Tour de France, der ikke engang lige så lange. Så. Udstyr, det kræver måske ikke så meget udstyr. Det selvfølgelig kræver det, at man har en cykel, men det kræver jo også, at man har benene til, ikke mindst. Og det er jo det spørgsmål, om du har kørt et sted mellem de her 2500 og 3000 km. Og det har trænet op til det, og har prøvet at køre nogle længere ture. Men det kræver sin mand eller dame, for den sags skyld, for at køre løbet. Vi har 4 damer med på turen, og det synes jeg er meget flot.